Hvad så? Andy Fox her, og velkommen tilbage til Bloxnet. Velkommen tilbage til en anden episode af Bloxnet. Ja, videoserien hedder det samme, som serveren hedder. Jeg kan ikke gøre for det. Velkommen til Bloxnet Spawn. Jeg tror faktisk ikke, vi har været her i Spawn på min serie nu. Det her, det er Bloxnet Spawn, så hvis I ansøger til serveren og kommer ind for første gang, så er det her, I bliver mødt. Og i dag, der skal vi pretty much udelukkende arbejde i Spawn, og så derfor skal vi gennemgå en masse ting, der er herovre. Jeg vil prøve at gennemgå nogle nye tiltag og nogle nye ting, der er kommet på serveren siden sidst. Og skal vi gennemgå et rigtig, rigtig fedt projekt, jeg har glædet mig til at lave her på serveren, som jeg tror mange af jer, også dem, der spiller på Bloxnet, vil se god for. Først så skal jeg lige vise jer lidt nogle af de her butikker, der er i Spawn, fordi at Spawn er en... Altså, det er en bazar, seriøst. Folk, de har sat kister op alle steder, hvor de sælger... Gud, hvad er en mand her, der er nogen, der sælger noget Gamer Girl Water her, hvis man har brug for noget overpriced water. jeg havde en butik her, hvor jeg solgte bær, og så solgte jeg her sadler og fiskestinger og name tags og sådan noget. Det flyttede jeg også over min nye butik. Her har vi en, der sælger saddles. Vi har en, der sælger 64 fisk for en diamant. 32 bagte kartofler for en deer. Jeg har købt 2 stacks. Og herover der har vi nogen, der sælger fisk, torsk, 2 deer for 64 torsk, og Artyom, din kiste er tom, hvis du ser med på den her video, så du har en kiste at fylde op. Herover der har vi 32 iron blocks for 5 deer, den er også tom, så hvem end der har den her shop her, I skal fylde op. Jeg ved, du har en iron farm, for by the way, så han har sådan en iron farm, så han bruger den der. Og herover der har vi en anden butik, hvor der er nogen, der sælger 4 stacks dark oak for en diamant. Og det er ikke helt tosset af det. Så selvom det ligger en Dark Oak Forest like lige derovre. Så det, der skal handle om i dag, det er, at vi skal sætte det hele i bazarens verden. Og vi skal simpelthen bygge et marked her i Spawn. Jeg kan fortælle jer hvorfor lige om et sekund. Først og fremmest, så vil jeg, inden jeg starter videoen for alvor, så vil jeg sige, husk at like den her... Husk at like den her video, hvis I kan lide den her type video, og hvis I kan lide min serie for Bloxnet. Og tryk på klokkeikonet for at blive notificeret af mine fremtidige videoer fra serveren, og hvad jeg ellers laver her på kanalen. Jeg lægger videoer op ugentligt, og jeg streamer her fra serveren dagligt. Jeg kommer til at streame her fra Bloxnet fra alle dage frem til den 17. hvor jeg tager på ferie. Så hver dag, hvis I gerne vil følge op på, hvornår jeg streamer live, ofte en 3-4 timer fra serveren her, hvor vi bare sidder og hygger og bygger projekter, og snakker sammen, så kan I gå over på min Twitch. Jeg hedder AnviFox, A-N-V-I-F-O-X. Det samme hedder jeg på YouTube. Og jeg glæder mig til at se jer derovre. Det vil være fantastisk, hvis I lige møder der. Og jeg kan også følge min AnviFox Twitch på min Discord-server. Så når vi er det ud af vejen, så lad os komme ind og komme i gang med at se på sagerne. Skal vi ikke dem? Det her, det var lokationen for min gamle lager. I kan huske, jeg havde et lager herovre fra mine tidligere videoer, jeg har lavet her på serveren. Jeg har lavet 3 episoder her fra serveren indtil videre, og det er det 4. episode. Så I kan se, jeg havde sådan et stort lager, hvor jeg altid hentede mine ting og sådan noget, og så tog jeg dem med ud til der, hvor jeg skal bruge dem. Well, jeg har reddet mit lager ned, som I kan se. Og alle tingene er blevet flyttet ind i mit nye hovedkvarter derinde, og jeg kommer lige til, hvad det handler om lidt. Dengang jeg fandt det her sted og startede med at bo her, helt oprindeligt, der er nogen... Der har været over og fået tingene sprunget i luften af en creeper og ikke repareret det. Wow. Hvor er det bare træls. Vent lige et øjeblik. Vent lige 2 sekunder. Jeg tror sgu da egentlig er grief det her. Prøv at se her. En creeper, der ikke sprunget mit... Har der ikke sprunget helt hernede, har han det? Huh. Ved du hvad? Jeg ved ikke lige, hvad det er, men det virker som om, det er en creeper, der har været over at springe det. Nej, fordi der er nogen, der har taget mine bær. Vent lidt, guys. Vi holder lige en lille pause. Jeg skal lige finde ud af, hvem der har taget mine ting. Jeg kan lige bruge Corvo Check der for at finde ud af, hvad der er sket. Bum. Okay. Der er ikke nogen, der har taget mine ting. That was interesting. Var det bare en creeper, der sprang i luften? Nå, det skal vi reparere på et tidspunkt, guys. For eftertiden, hvis der er nogen, der kommer over til min base og får en creeper til at springe i luften, vil ikke nok bare være sød og reparere lortet. Altså, seriøst, det kan da ikke være så svært. Nu skal jeg til at reparere hele det her system og sådan noget igen off-cam. Det bliver et helvede. Nå, anyway.
hvad hedder det, så der var der bare sådan et buskæs herovre, der var nogle store træer, der var nogle buske og nogle planter og sådan noget, og andet var der faktisk ikke. Og så rev det hele ned og begyndte at bygge de her huse her, og begyndte at plane jorden ud til stier og sådan nogle ting. Men det allerførste, jeg lavede, det allerførste, vi byggede her, det var, at vi fandt en lille åbning heroppe i klippen, og så fyldte vi sådan glas ud siden, og så begyndte vi at bo derinde og havde vores materialer og sådan noget. Og I har set mig være derinde i min første og anden episode af serien, og måske også lidt min tredje, hvor der var, man gik ind ad døren her, og så var der sådan en trappe op, og så til højre, så var der sådan et stort rum, hvor vi havde vores autocooker og sådan noget. No more, guys. Jeg har off-cam, i løbet af en 3 timers lang stream i dag, har jeg lavet det der fuldstændig om. Og igen, tjek min stream ud, hvis I gerne vil se projekter som det. Det er rigtig sjovt. Anyway, det var et rigtig, rigtig sjovt projekt. Og jeg kan prøve at vise jer, hvad der er sket af ændringer derinde lige om lidt. Men jeg vil først prøve at vise jer et nyt ting, der er kommet på serveren. Like, helt nyt script, som jeg har puttet på serveren i dag. Og det her script her, kan I faktisk hente fra MC Scripts. Min MC Scripts, jeg hedder også AnviFox på MC Scripts. Så hvis I går derind og søger på AnviFox, vil I nok finde mig. Jeg har stadig et partnerskab med MC Scripts, så I kan prøve at gå derind og tjekke mod. Jeg har lavet en masse fede ting derinde. Og der har jeg faktisk udgivet det her, så hvis I har lyst til at bruge det til jeres helt egen server, så kan I gøre det lige nu, og det virker til 1.14, og det er rigtig godt. Lad mig vise jer, hvad jeg kan. Jeg tænkte lige, at jeg ville give en rundvisning i min nye hus hernede, og det, der var blevet bygget her. Det er blevet bygget i løbet af en livestream, jeg lavede tidligere i dag. Jeg streamede for cirka 2,5 timer, og jeg sad lige en halv time efter og færdiggjorde de her ting og sådan noget. Her til aften, der tog jeg lige en time på os, hvor jeg også lige sad og flyttede alle tingene fra mit gamle lager og rev det ned over til det nye og sådan noget. Så det gad jeg ikke lige at sidde og gøre i en livestream. Så jeg vil prøve at give en lille rundvisning og vise jer, hvordan det er blevet anderledes fra den gang, jeg har lavet sådan en lille fængsel, så der herinde. Det kommer jeg til senere. Jeg havde store planer for den her lille åbning hernede lidt senere, men der er ikke noget lige i øjeblikket. Når man går ind af døren her, så plejede man at komme til en trappe, der sådan gik hele vejen op og gik op i sådan en gang, der var deroppe. Men nu, der er det sådan en anden meget flot og meget fin gang herinde. Det ser rigtig godt ud med min texture backup på her med Stratum, hvor man kan se detaljerne i den her cobblestone, når man kommer ind her. Det ser rigtig, rigtig godt ud. Og når man så kommer ind her, så er der en trappe op her, og der er en dør ind her. Jeg synes, vi skal tage døren ind her, fordi det er mere episk at komme ind til vores lager, som er deroppe igennem døren her. Det er sådan ligesom det main rum hernede. Og hernede, der var der ikke noget før. Det var ikke gravet ud. Der var ikke noget hernede før, som der var værd at tage af. Og jeg har planer om, at der skal være noget lager og noget opbevaring og sådan noget hernede. Måske, eller så skal der måske være noget, du ved, hvis vi får nogle folk over, der skal bo her, så kan de bo her. Vi kan putte nogle sink op og så videre og sætte nogle skille væk. Det er vores store autocooker, som vi... hej med dig! Som vi er i gang med at udvikle det på, fordi jeg har planer om at udvikle den her autocooker lidt mere, sådan at hele systemet, der kører den autocooker, kommer til at sidde op i det rum, der er heroppe. Og så kan vi styre den ind for vores hus, putte ting ind i autocookeren, så ting ud af autocookeren, starte den og reset den, og alle de der sjove ting, man nu kan med sådan en. Så det kunne det godt være, at vi laver derinde. Måske bygger en ny en, som er ikke nødvendigvis mere effektiv end den her, men er lidt mere customizable, hvis I ved, hvad jeg mener. Så den står derinde. Det er sådan set bare teknikrum i sig selv. Det her rum herinde, det kalder vi Harry Potter. Og det er fordi, det er nedenunder den trappe, I ser her. Så det er teknisk set ligesom, du ved, Harry Potter. Så når man åbner døren, så er det hernede, jeg sover blandt andet. Så hernede, der er der en lille seng, og så er der et lille lampe hernede. Så det er der, hvor jeg sover. Og i 1.14, der er der blevet addet to nye furnaces til spillet, udover den normale furnace. Den normale furnace er, hvad den er. Det er, hvad den altid har været. Udover det, så er der blevet addet en blast furnace, som cooker ores dobbelt så hurtigt, og ligesom iron ores og gold ores og alle dem der, dobbelt så hurtigt ind til ingots. Og så er der blevet tilføjet en smoker, som er den her, som der cooker mad dobbelt så hurtigt, altså råt kød om til stegt kød dobbelt så hurtigt. Så jeg placerede et par stykker af dem her, så hvis vi skulle bruge dem. Og så med et par crafting tables for at tynde af. Det herinde her, det er som et lagerportion her. Og det er det, vi ser herinde. Og alting er ligesom labelet. Jeg har sørget for at label alting herinde. Så lige fra vores diamanter og... hvad hedder det? Det er så ikke diamanter, men det er lapis, kul og redstone.
Og så ned til vores specielle ting, vores spawners og vores emeralds, og ned til sitten, shulker boxes, shulker shells. Her har vi alle vores diamanter, vores diamonds, vores gold og sådan noget. Og herover der har vi alle vores andre ting fuldstændig labelet, som det jo vil være, så vi ved præcis, hvad det er, vi leder efter, når vi finder det og sådan noget. Det er sådan en diverse kiste, vi har nede i jorden. Så uanset hvad vi mangler, så skulle det gerne være herinde. Alting har sin label og ser rigtig godt ud herinde på hylderne i de her tynder. Jeg er meget vild med de her tynder. De er blevet addet 1.14, og jeg har brugt dem non-stop lige siden. Love it. Udover det, så har vi vores lille mellemgang, der er her ovenpå. Og det herinde her, det er så kontrolrummet til vores... til vores autocooker, eller det, der bliver til kontrolrummet til vores autocooker, det herinde. Og hvis jeg skal sætte det retrospekt, så lige her, hvor jeg står nu, der var vores køjeseng før, og vores glas, den der halvfirkant glas, den var her, og så var vores køjeseng herinde et eller andet sted, og så var der en dør herude til en lille gang, og så trappen ned, den var her. Så kan I sådan se, hvordan tingene det sådan var før. Og så er der en lille trappe op nu, til sådan en lille mellemgang heroppe, hvor man kan gå op og ud her. Og så er i en fremtidig projekt, der flytter jeg den balkon, der er her, herfra og herover til. Det gør jeg muligvis i en livestream, så stay tuned for that. Og flytter trappen herned af, så den kommer til at stå kurans med det her. Der er ikke længere nogen dør herover, som der var før. Udmærket. Så det er vores, det er vores nye hovedkvarter, vores nye HQ. Crip. Mega nice Bloxnet sted, hvor vi har alle vores items, og hvor vi bor. Så lad os komme i gang med det, vi egentlig skal i den her video. Og tage tilbage til spawn, fordi at inden vi gør det, så lad os lige gå om til vores lager herovre, som vi kan gøre rigtig hurtigt igennem det her. Og finde de ting, vi skal bruge for at bygge vores marked over i spawn. For vi skal jo lave et, for i den her episode, der skal vi lave et marked i spawn. Vi skaffer ressourcerne herfra, vi tager dem med over til spawn. Og så i stedet for alle folk, de placerer deres kister, hvor de sælger ting nede i spawn, hulter til bulter, så prøver vi at overbevise folk om at flytte op, og flytte op i et lille marked, vi laver, hvor at man kan ligesom i en bazar gå og kigge på alle de ting, man skal have, tage de ting, man skal bruge, og så komme videre med nogle item frames og nogle forskellige ting. Jeg håber, at der er nogen, der kan donere noget læder. Jeg tror, der er en lille kofarm herovre, vi kan låne noget til nogle item frames. Så lad os prøve at skaffe nogle ressourcer, tage til spawn. Og se, hvad vi kan få bygget. Velkommen tilbage til spawn. Jeg har været rundt i mine kister og scavenge for nogle materialer her til at kunne bygge vores marked. En af de første ting, vi skal have, det er at rive nogle af de ting ned i det her spawn, som vi er nødt til at fjerne for at kunne bygge vores marked. En af de ting er det her ikke så pæne kort. Det er bare pænt engang, men det er blevet sådan lidt af griefet op ad vejen, og der er ikke rigtig noget råd for det mere. Vi kan lige så godt fjerne det, og så i stedet for at lave en lille trappe og sti, der fører herop op til vores marked, og så lave nogle ordentlige lamper, som vi synes, der er lidt pæne. Jeg har nemlig taget nogle lanterns med, så vi kan lave nogle rigtig fede, rigtig fede lamper. Så lad os prøve at fjerne dem, og så se, hvad der sker her, hvordan den tager sig til. Nu skal jeg se, at den skulle gerne fjerne nogle af de her ting her, sådan etapper. Og vores her der har vi jo vores beacon herovre, som der er nogen, der har doneret til spawn, hvor man får speed. Og jeg har allerede på speed på her. Så jeg vil gerne lige... Alle de her kort, dem smider jeg lige ned i den her kiste indtil videre. Jeg skal nok samle dem op igen, bare roligt. Det er bare lige for, at jeg har et sted at have dem. Jeg kan ikke have dem i min inventory, simpelthen. Så putter vi dem derned. Og vi har også nogle tynder og sådan noget med. Fantastisk. Vi kan altid gå til spawn og vores home og hente noget mere, hvis vi skal bruge det. Vi har et dejligt åbent område heroppe, hvor vi skal bygge vores marked, og jeg skulle gerne bruge noget uld og sådan noget på et tidspunkt. Jeg har ikke taget alt, vi skal bruge med, men jeg har taget langt det meste med. Den her skildpadde, I ser herover, den er ejet af Tejdrejeren. Og han sælger simpelthen concrete herinde, så vi har en betalingskiste her, og så har vi simpelthen bare beton og sådan noget, og så tager man det, man skal bruge, og betaler ham nogle diamanter for at bruge det. Jeg formoder, at han har plads til udviklingen heroppe, hvis han skal bruge mere. Så jeg tænker, at vi giver ham den her grund her, ligesom laver det et centerpiece af vores marked, og så bygger vi ellers en lille sti ud her. Og jeg venter med stierne til sidst. Jeg kunne godt tænke mig, at stierne var lavet af gravel, fordi det har vi så meget af. Så det kunne være rigtig fedt. Jeg har taget noget granite med.
Måske kunne vi endda bygge stierne. Det var, min tanke. Så hvis vi gør sådan her, så kan vi... Hvad hedder det? Så kan vi lave granite om til... om til polished granite. Og det kan vi bruge til at bygge nogle fine stier og sådan nogle ting af. Og det var egentlig det, der var planen. Der er et skelet, der lige er kommet efter os her. Vi skal lige skille os af med det. udmærket. Så jeg tænker, at det vi starter med her, det er, at vi starter med at lave vores vej op til markedet. Og der er allerede lavet en slags grundtegning over, hvordan tingene skal foregå her, og hvordan vedkommende har designet de her stier. Og jeg vil gerne nogenlunde gøre det samme, som Chicken har gjort, dengang han byggede de her stier oprindeligt. Og så nu har jeg fjernet det Chickens fine marked, det han havde bygget derop, men det var ikke et rigtigt marked, det var sådan til pynt. Jeg vil gerne prøve at lave det sådan lidt mere ordinært og rigtigt. Så hvis vi prøver at fjerne nogle af de her ting, og så prøver at gå op og placere vores crafting table, jeg har taget med så fint her. Og så laver vi lige en... Så laver vi lige noget spruce wood her. Så kan vi lave en kiste, og så kan vi fylde alle de her ting ind i den her kiste. På den måde, så kan vi tage tingene, som vi har brug for dem. I stedet for, at vi altid skal ligge ind med alt det her ravelse. Det er mere tilhængere af. Okay. Så det vi skal bruge, og bredt lige nu, det er, at vi skal bruge nogle slabs faktisk. Så hvis jeg lige siger home base, så kunne jeg godt lige tænke mig at finde nogle any stone slabs her. Vi har nogle stone brick slabs. Dem kan vi godt bruge. Vi skal også bruge noget græs, fordi vi skal lave pathways. Så vi tager lige en generøs mængde her, og så tager vi til spawn igen. Så yes, nu prøver jeg at bygge den her pathway her. Jeg vil gerne bygge den af græs, og så planer vi den ud til pathway. Og så laver jeg, så bruger jeg stone bricks for at komme op her. Så jeg ligesom bruger det samme design, jeg har brugt tilbage, der hvor jeg har min base. Vi gør sådan her. Bum. Yes, så vi laver det simpelthen på den her måde, og nu har vi jo, jeg har lagt mærke til, at der faktisk er en lyd, prøv at høre. Den her beacon, den har simpelthen fået en lyd. Jeg ved ikke, om der er lyd på for jer, men der er i hvert fald lyd på for mig, så jeg kan høre, hvad beacon den lyder som. Den har fået en lyd i 1.14, det er nice. Så det er egentlig proof of concept. Jeg har jo mine ting her, så jeg kan lige prøve at fjerne noget af det her jord igen, fordi at jeg vil gerne have det her bygget ind i vores... ind i vores bjerg her, sådan at vi kan lave det rimelig seamless i forhold til den her beacon herover. Vi kan eventuelt gøre sådan her, og så starte det her allerede. Det kunne faktisk være nice. Og så laver vi bare like full on sti herover. Så drejer vi den ind her, og så kører vi den op af her simpelthen. Det er ellers en meget fin sti, der er blevet bygget her foran, så hvis vi nu prøver at fjerne den her, laver stien her, og så prøver vi lige at se, hvordan den ser ud. Den ser sådan ud, udmærket. Ja, ja. Yeah, this works. Så har vi den her, og så laver vi vores vej op her. Yeah, guys. Hvis lige fjerner den her, der står sådan en lygtepæl her, den bliver vi desværre lige nødt til at fjerne. Sådan her. Så laver vi endnu en vej op her. Og så fortsætter vi ellers bare, som vi havde gjort. Vi ses om et øjeblik, hvor jeg har lavet nogle flere stier og nogle flere pathways. Så jeg har fået bygget vejen hernede fra spawn af. I kan se, der er, at hvis jeg skriver skråstreg spawn, Så spawner jeg herover. Jeg har tilladt mig at sætte spawnen 4 blocks tilbage, så man ikke spawner herover og står og glor herinde, og man rent faktisk står her og kigger herover og kan se beacon og alt det der bygget bare rundt herover. Det kan jeg godt lide. Så jeg tillader mig lige at gøre det. Men så ellers så har jeg lavet den her path, så man kan gå herover, og så kan man egentlig bare gå op ad de her steps, og så er man heroppe på den her flade område, hvor vi skal til at lave vores, altså selve vores marked. Og jeg ved ikke, hvis netterportalet det her det er, men jeg kunne forestille mig, at jeg gerne vil have den flyttet måske. Jeg ved ikke lige, hvem der ejer den. Så det vi gør nu, det er, at vi skal bygge vores små boder og vores små steder, hvor man kan have sine boder henne.
Og jeg kunne godt tænke mig, hvis... jeg bygger ikke boderne. Det er meningen, folk, de selv skal bygge boderne. Selvfølgelig, det er jo et marked. Altså, det er jo det er op til folk selv. Men jeg vil gerne bygge sådan ligesom et framework, så folk, så det ikke er så skræmmende at bygge de her boder. Så det, jeg tænker, det er, at jeg starter lige med at lave et lille skilt her, uden for markedet, så, inden vi bygger det, ikke? Hvor jeg tager fra min chest her, så tager jeg nogle skilte, og så laver jeg et lille skilt herover, hvor jeg skriver velkommen til Blocksnet Market. Right? Så siger vi, vil find et sted, hvis du vil sælge. Så det er fuldstændig op til vedkommende selv. Så vi har ikke bygget markedet nu, men det er bare lige så, der er et skilt. Så nu tænker jeg, at vi skal bygge selve vores marked her. Og jeg tager lige nogle af de her spruce fans, fordi det ser rigtig godt ud her. Og jeg tillader mig også lige at bruge fly, fordi det gør tingene lidt nemmere nogle gange. Måske kunne jeg... Og by the way, det er ikke snyd, at jeg bruger fly. Alle dem, der køber adgang til donier på serveren, de har adgang til fly, og jeg er vel en slags donier, fordi jeg ejer, ikke? Så jeg tillader mig at bruge fly her og der. jeg laver også nogle lamper som dem her i stedet for. Så der er sådan nogle her, så hænger de her lanterns her og ser fine ud. Så nu prøver jeg lige at dreje den her vej lidt. Så nu prøver vi lige at dreje den like hernede af. Og så prøver vi at lave nogle fine sådan nogle overhead boder, ligesom man kender markeder fra, hvis man kommer over til sådan en bazaar. Så vi laver sådan der. Bum. Og jeg skal sådan set ikke bruge sandet til ret meget, men det er da godt nok lige at have det. Jeg tror ikke, at... Jo, okay, vi har lige plads til at putte tingene herinde. Nice. Har vi ikke mere græs? Vi har ikke mere græs. Jeg tror sgu ikke, jeg skal tilbage til basen og hente noget mere græs, jeg skal. Vi får måske endda brugt alt vores græs. Ej, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, vi får brugt alt vores græs. Home. Base. Så er der sådan en lille kiste derovre med græs. Måske får vi faktisk brugt alt vores græs. Måske. Lad os se. Om vi får brugt alt vores græs. Sådan. Så meningen er sådan set bare, at folk de finder deres eget sted at være heroppe. Og så laver vi nogle fine, så laver vi noget fint pynt heroppe, og vi laver ligesom et framework, hvor folk de kan... jeg skulle ikke have fjernet det der stykke dirt, ved jeg. Jeg tager mig sådan et stykke dirt dernede. eller kan vi finde et stykke græs lige hurtigt herovre? Den er sidetouch, den her skov, by the way. Så jeg tager bare lige et stykke græs herovre fra og flytter herovre i stedet for. Så vi laver nogle fine sådan nogle, du ved, sådan nogle, der hænger ind over sådan nogle ting og sådan noget, nogle guirlander og forskellige ting, som man nu finder på et marked. Og så laver vi, og så indhegner vi det en lille bitte smule, altså meget løst indhegner. Og det er fint nok, at det ligger herovre altså på sand i en ørken, fordi det vil jo sådan et marked gøre, hvis man kommer ned i Østeuropa, ikke? Altså, ej, ikke Østeuropa. Sydeuropa, ja, der er noget omkring, hvor man kender de her type bazaar og markeder og sådan noget fra. Så jeg tænker, at vi lige vælger, jeg skal lige se, vi tager lige dem her, og så sætter vi nogle flere af de her op. Hvor høje var de? De var sådan her, var de ikke det? En blok mere. Og bum, fordi at så er der nemlig lys over land. Hvis nu, at man spawner på serveren og kommer ind for første gang om natten, så er der råd for det. Så er der simpelthen lys til at belyse ens vej. Fantastisk. Vi kan også lige lave en lampe herover. Og det er også meningen, at den skal kunne belyse markederne, der skal være herovre, der hvor alle kisterne er og sådan nogle ting. Jeg kan lige prøve at lave sådan en af de her markeder, for at se, hvordan det vil komme til at se ud. Jeg har jo de her granites her.
Så jeg laver sådan lige sådan en her. Og så laver jeg, så skal jeg lige ned og hente noget uld. Øjeblik. Yes, uld. Bum. Så jeg har lige hentet noget uld. Så ideen er så, at vi lige gør sådan her. Bum. Og så laver vi ligesom det der mønster, der man nu kender på sådan en facade her. Bum. Og så er der noget hernede, så I guess. Altså, så kan man jo selvfølgelig komme herover, hvis man har lyst at, at se på se på det her. Så kunne man jo ja, hvad kunne man gøre? Man kunne lave sandstone måske. Det er det allerbedste her, det ser man nok ikke. Men cobblestone kunne man da, altså i teorien, da godt lave, kunne man ikke? Sådan cobblestone path herover til, og så komme over til den her bazaar. Der kunne også være en der kunne også være en herover. Jeg er ikke så god til at bygge, altså jeg kan se. Jeg prøver virkelig, right? Jeg prøver virkelig. Jeg gør mit bedste, guys. Jeg lover det. Så kunne vi lave sådan en, der måske har en anden udformning herover. Og den kunne man jo måske gøre sådan her. Nu bliver det selvfølgelig nat og aften og sådan noget. Det gør selvfølgelig ikke noget. Den er da måske ikke så pæn. Ej, den er faktisk ikke så pæn. Men det er sådan lige meget. Altså, ideen er jo god nok, ikke? At det lige herover man står, så står man herover og sælger nogle ting. Og der er nogle... så man skal egentlig bare finde et sted at placere en kiste herover langs stien, op ind i planen. Og det er for at flytte tingene lidt mere væk fra spawn, som ikke bliver sådan like in your face hernede, så man har mulighed for at bygge noget lidt pænere hernede, så kan man gå herop til markedet og købe ting og sådan noget. Så har man en designeret sted, hvor det står. Lad os lige prøve at spise noget med her, for det er faktisk lidt sulten, sådan er til. Det bliver godt oplyst med de der lygter, synes jeg. Chicken var rigtig god til at bygge sådan nogle ting og sådan noget. Det kan være, at nogle af dem, der er rigtig gode til at bygge og sådan noget herinde, de kommer ind og laver nogle pænere ting herinde. Hvem ved, altså? Hvem ved? Lad os lige prøve at fjerne nogle af de her fakler, der bare står i jorden. Så jeg kan prøve at flytte mine butikker herover og være. Det kan jeg da altså gøre som en start. Og der kunne jeg sagtens, hvis jeg nu skal jeg se her. Jeg har faktisk ikke rigtig nogen ting og sådan noget herovre. Jeg har lige jo indhegnet det også en lille bitte smule. Min plan er, det var, at hvis jeg nu ikke, altså jeg vil ikke indhegne det, men jeg vil gøre like sådan her. Sådan der. Jeg henter lige noget mere af det her. Jeg har nemlig rigtig meget. Fantastisk. Jeg får brugt mange af mine ressourcer, det kan jeg godt lide. Jeg har nemlig så meget shit. Jeg skal lidt ud på serveren og lave nogle flere projekter og sådan. Jesus. Selvfølgelig. Okay. Det var ikke lige anstændigt. Vi reparerer det bare en lille smule. Det er måske fint nok, man kan prøve. Det gav mig da en genial idé, guys. Det gav mig en fuldstændig genial idé. Prøv at se, hvis vi nu lige prøver at lave det her lidt pænt og sådan, så kan vi jo... Det vi kunne lave, som der kunne være ret nice her. Måske lige prøve det her. Det er, hvis vi kunne prøve at få stien til at være lidt mindre kurans, ligesom den ikke har været herude. Så stien den er lidt pænere. So to speak. Sådan her. Bum. Ja, ikke helt tosset. Så går vi lige hjem til vores base her og henter noget cobblestone, for det skal vi bruge. Og så henter vi også noget sand, fordi vi skal lige fylde det der hul ud igen. Vi kan egentlig også godt hente noget gravel og noget sand. Sure. Oh. Fantastisk på sammen. Så det vi gør her, det er, at vi har noget cobblestone her og nogle forskellige ting. Så prøver vi lige at... lave sådan like... Nu ved jeg godt, der kommer en zombie. Den skal jeg ikke tænke på. Han er min kammerat. Så. Ja, du er sur. Du skal ikke tage mit jord. Kom her, du er jord i hovedet. Alright, sådan der.
Og så lige cut den lidt af måske her, I don't know, sådan lave det sådan lidt pænt. Åh, oh, nu skal jeg se her. Så laver vi sand her, så det ligner, at den ikke er sådan helt perfekt, og nu kommer der en husk dø. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad de der husks, der de gør. Og det giver mig hunger, når de slår mig det rigtigt. De er vildt irriterende. Nå, så vi fylder det der hul ud. Det er mere fordi, at så kan folk, så har folk mere flere muligheder, når de kommer her for... Fantastisk, prøv at se her. Så gør vi... Åh, oh, nej, det var ikke lige det, jeg ville. Faktisk. Jeg vil fylde det her ud med cobblestone. Sådan der. Og så resten grus. Og der er det jo så sand her, så vi ikke stopper så brat, right? Så nu har vi sådan en like. Ja, sådan en lille, det har en lidt en anden følelse nu, det her. Det kan jeg godt lide. Så kan vi altid lige fylde lidt mere lys over den her. Ah, fantastisk. Der står måske to lamper derovre, det giver rigtig nogen mening. Sådan er det. Og siden vi skal inkorporere den bygning, der er herovre, så kan vi jo altid lige åbne op her, og så give, ham en lampe. Lige foran snuden af hans ting her, så man kan finde vej ind. Så bliver han også altså like sådan uinteresseret i, hvad der sker. Oh, okay, nu er der sådan en herovre. Fjern lige hans pressure place, den placerer jeg selvfølgelig igen. Men det er bare lige, så jeg kan placere en sti. Det er ikke så nemt at manøvrere med den her skål her, når den er så OP. Se, der skal ikke ret meget til. Oh my god. En husk. Kom her. Dø. Hvad fanden er det? Oh. Unbreaking 2. Ikke dårligt. Så tager vi noget cobblestone, og så laver vi lige bare en lille pathway ind her. Rigtig pænt. Så kan vi flytte vores egne butikker herover og være. Og så alle dem, der fremover kommer herind på Bloxnet for at handle. Eller kommer ind for at købe nogle ting og sådan noget. De kan komme herover og bruge vores lille marked der heroppe. Jeg kan lige prøve at se her. Hvad er det, jeg ejer den her? Jeg har lidt af hvert. Jeg kan lige fjerne den. Jeg tager den lige herover og placerer den heroppe i stedet for. Jeg mener faktisk, jeg har endnu en barrel med. Det har jeg også. Ah, fantastisk. Så jeg placerer sådan lidt af hver der. Så placerer vi lige nogle skilte. Dem er også på stykker af her. Så siger vi... bær. Bit. Bær. En stack. En dia. Right. Super. Så herover der har vi... saddles. En for en dia. Sådan der. Og det er de der fandoms. De er der kraftedme hele tiden. De er så irriterende. Nå. Og den sidste hernede, det er alt i denne barrel. Barrel. Det kan ikke helt stå på samme sådan der. 5 dia per styk, right? Super. Så det er sådan noget som for eksempel fiskestingerne her, og de her name tags, som også er lidt rare at komme igennem, ikke? Og det er selvfølgelig saddles, så dem kan vi sådan set bare fylde op med saddles. Og det er det bær. Vi har ikke nogen bær endnu, så ja. Så siger vi privat skyer. Sådan der. Så det er sådan vores private ting her.
Og det, man eventuelt kunne gøre her, det var at sætte en lille lampe herover, som man har at gå efter. De der, de brænder op lige med et sekund. Bare dem her. fantastisk. Så kan vi nyde solopgangen her. Det er da helt fantastisk. Prøv at se, hvordan det ser ud. Fucking godt. Så det her, det er vores lille marked, vi har fået bygget hernede. Det er fuldstændig fantastisk, og man kan bare komme herind, og så flytte altså alle det, man sælger og sådan noget, det kan man flytte herop, og så bare placere, og så putte et skilt på, og så begynde at sælge tingene. Og vi kan se her, jeg er allerede begyndt at sælge mange af mine ting hernede, og så hvis I har lyst til at købe dem, så kan I komme herop og gøre det. Eller I kan bare komme op og placere jeres fuldstændig egen vilkårlige ting, som I gerne vil sælge op. Det er fuldstændig meget. Alt er lovligt her. næsten alt da, i hvert fald. jeg er faktisk meget tilfreds med, hvordan vi har fået det lavet hernede. Det er ikke lige så pænt som det, der var herinde før, men det er i hvert fald mere funktionelt. Og jeg synes, det er rigtig fedt. Der er meget mere åben plads og sådan noget, så der er mulighed for at komme op og sætte sine ting. Og hernede fra, der kan man gå hernede fra sporen, og så gå hele vejen herop, hvis det er det, man vil. Og så gå herop og sælge sine ting. Det synes jeg, det er meget fedt. Som endnote på den her video, så vil jeg sige, at jeg er, som jeg sagde, live hver dag, helt op til den 17. fra serveren, hvor jeg sidder og arbejder herinde. Jeg enten når jeg sidder og miner, eller jeg sidder og laver nogle projekter og sådan noget, så kig forbi. Om ikke andet, så encourager jeg til at sende jer en ansøgning, hvis I godt tænker at prøve at join en af Danmarks tætteste fællesskaber. Eventuelt. Ellers, hvis I nyder videoerne, så bare giv dem et like. Subscribe for mere, og tryk på klokkeikonet for at blive notificeret om alt nyt her fra Andefolksfællesskabet. Vi ses, folkens, og tusind tak til smukkende video. Hej, hej, venner.